Hej, kunne jeg gøre noget? Ja, jeg vil gerne have noget dessert. Okay. Kunne du se menukortet? Pandekage? Jeg tror, jeg tager pandekage så. Det har vi slet ikke mere af, men kunne jeg faktisk med lidt salat? Salat? Virkelig? Ja, salat. Igen? Altså, jeg har fået salat til forret nu og hovedret, på grund af, at jeg ikke havde andet. Har du noget med salat? Nej. Altså, enten kan lide eller spise, men det er jo lige meget. Men jeg gider bare ikke have salat igen. Nå, okay. Det ses. Så.